Det er så vores entré, kan man kalde det. Det ligner noget, vi har set før. I 80'erne gjorde unge besættere krav på forfaldne lejligheder og kolde kælderrum. Siden da har vi ikke hørt fra slumstormerne. Indtil i aftes. Vi har besat den her bunker, fordi vi ønsker et værested for unge, der er drevet af unge, og hvor det er unge, der bestemmer. I aftes fjernede Mark Jørgensen og 15-20 andre unge en jernplade og kravlede ned i dette hul. Og kort efter var bunkeren besat. Men det her er sådan det tætteste, man nok kommer på en opholdsstue, hvis man kan kalde det. Med vores lille sofa og bordet. Vi sidder rundt omkring om aftenen og hygger. Og som andre besættere, ja, så bliver de der også om natten. Det er sådan, vi sover i nat. Og vi har også en brandslukker, hvis der nu skulle grille det hele. Mark Jørgensen indrømmer dog, at han har sovet bedre. Det var lidt en kold fornøjelse. Vi havde jo en idé om, at fyrfærdslys skulle holde bunkeren varm. Men det var ikke helt tilfældet. Så det har godt nok været rimelig koldt at sove dernede. Det er 10 år siden de aarhusianske besættere sidst rørte på sig. Dengang smed politiet dem ud af en bygning, de ville bruge som ungdomshus. Står det til de aarhusianske politikere, får besætterne heller ikke denne gang lov til at blive. Det er nemlig kommunen, der ejer bunkeren. At det er klart, sådan en type besættelse af kommunal ejendom, det er uacceptabelt for kommunen. Hvorfor det? Ja, fordi man jo altid risikerer, at der udøves hærværk. Hvis ikke besætterne frivilligt forlader stedet, vil Poul B. Skov bede politiet om at få dem ud. Mark Jørgensen og de andre besættere siger, at de ikke vil tage kampen op mod politiet. Men selvom der altså ikke bliver kastet med sten, ja, så forlader de ikke stedet frivilligt. Nu er det jo så heldigt, at bunker de er bygget til, at folk de ikke kan komme ind. Så vi lukker døren, og så bliver vi derinde. Og så venter vi på, at de går.